Nu kommer nummer 3B, og nummer 3A, det var jo at sige station, station. Nu skal du så sige det med din lyd, du kan lave med din mund. Skal min hund lige lægge sig ned. Sådan. Men det bliver sådan noget i retning af. Okay, så den første siger. Prøv at sige. Ligesom hvis man skal tisse, ikke? Så. Og så slutter den på. Ligesom shuk. Men bare. Prøv at sige. Okay? Så det bliver sat sammen til. Og i rytmen går det sådan her. 1, 2, 3, 4. Nu viser jeg det ud på gulvet. Hvis ikke min hund står i vejen. Så Peter, hvad laver du der? Jeg skal lave mine trin. Det prøver jeg alligevel. Jeg prøver lige med en hund i min ben her. 1, 2, 3, tsss. Ej, en gang til. 1, 2, 3, 4. Jeg kan ikke være den hund der. Jeg bruger lige herovre. Er du med på det? Det var nummer 3A. Den skal du også kunne.